Kom, Husa. Kom. Ja, det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Må far lige få det her? Jeg synes, du skal prøve at sætte det her. Pjat, det kan vi godt lige gøre, ikke også? Se, hvor er jeg dygtig, mor. Se mig. Sådan, du er dygtig, ja. Du er dygtig. Nå. Skal du derned til brækkerne? Er det det, du skal? Men det må du jo faktisk ikke tage. Det må du faktisk ikke. Det er nogle rigtig dårlige briller, og de kan meget nemt gå i stykker på. Men du får jo som regel din vilje. Kom herop. Kom. Kom så. Du er dejlig, ja. Du er så dejlig, ja. Du er for sødskab. Mor kan vi ikke lide. Se, nu bliver Tigo filmet, og det er jo ikke rimeligt. Det er jo ikke rimeligt, film.